Jeg har altid haft lyst til at se naturen fra en anden vinkel. Jeg har dykket meget faktisk i hele verden, og så kom jeg på den her sindssyge idé om at komme op i en fynsk bøgeskov i 10-15 meters højde, og der kunne gå og kigge ned og se naturen som sagt fra en anden vinkel, høre fuglekvidder osv. Men det var ikke helt lige til, fordi for at se sådan en gangbro op i bøgetræen, der skal man finde ud af, hvad kan de egentlig holde til. Så fik vi fat i et teknologisk institut, og så tog vi en kæmpe stor vejer, og så bandt vi den mellem to store bøgetræer og vores største traktor og en stor plov som anker. Så tog vi et stort spil, og så hævde vi 10 tons, og så stod vi simpelthen og kiggede på rødderne dernede. Hvordan ser det ud? Giver træerne sig? Nej, det gjorde de ikke, og så blev det godkendt. Og nu kan man komme til Egeskov og gå 100 meter igennem en bøgeskov i 10-15 meters højde, og det er ganske morsomt, når man går igennem og ser naturen fra en anden vinkel.